vægter man samhørighed og fællesskab lige så højt som faglighed. Man har den tid, som børnene kræver, til de kan udvikle sig stille og roligt. Og man tænker ikke bare på at få nået nogle mål hurtigst muligt. Det er en skole, hvor man både skal bruge sin krop, og man skal bruge sine følelser, og man skal bruge sin tanke. Vi giver hånd hver morgen og kigger dem i øjnene, så vi får kontakt med dem, så er man sikker på, at man har set hver eneste elev. At man er blevet set af sine lærere, gør, at man føler sig tilfredsstillende. Det første skridt på dagen i den faste rytme, det gør jo, så er skoledagen startet. Kom tilbage igen. Så ved de, hvor vi er henne. Det, I starter med nu her, det er jo simpelthen en forlystelse, der var i 12 år. Så der er virkelig noget at se frem til. Anne Mølgaard, Holden Lutrup. Det er fantastisk at se ens datter komme op på scenen på den måde. Det var lidt af en oplevelse. Det har været vigtigt for os at vælge en Steiner-skole, fordi fokus på det hele menneske, og ikke kun på det boglige, er et utroligt vigtigt valg for os. De lærer at tænke lidt uden for kasserne her, og det kan man komme langt med. Den er vi ikke med, men der er roser i hvert fald, og der er titler, og så vil jeg heller ikke de her. Det at lære at tænke anderledes, det er en vigtig kvalitet. Jeg skal tørre den, når vi kommer hjem. Vi ser en, der smider en hestesko. Ja, og så skal de have heste her. I børnehaveklassen, der kan man putte nogle ting ind, som har relation til undervisningen på sådan en billedrig måde. Hvor nogle billeder på sådan nogle udtryk som at sko en hest. Det husker de resten af livet. Børnene skal have noget til sanserne. Man hører hammeren på hesteskoen, der er ved at blive lavet. Der er rigtig, rigtig mange indtryk. Men lydene, hvor dufte af den der svedende hov, ikke også? Det er mere komplet billede, man får, når man ser det i virkeligheden. Man lærer dem at være børn noget længere. Jeg tror egentlig, at de principper passer os godt. At det ikke skulle være så strømlighed og mere på børnenes præmisser. Det vidste vi jo ikke rigtigt, at det var det, at Steiner stod for. Det fandt vi ud af. Hvis et barn skal lære, så er det vigtigt, at det holder af sin lærer, og at læreren holder af det. Starter vi lige med hånden helt oppe i midten. Og det lille barn lærer alting igennem efterligning, og skal derfor selvfølgelig have nogle rigtig gode forbilleder. Nu har vi øvet os op på tavlen med den lige og den krumme. Vi forsøger at give børnene gode vaner. Nu skal I skrive det ind på den allerførste side. Og det har meget at gøre med genkendelighed, at vi ved, hvad vi skal. Det, at der er et rytmisk forløb, hjælper barnet med at finde sig til rette her i verden. Og den krumme. Pas på. Er det et sejl? Det er sejlene. Vi forsøger altid at gøre noget, der passer til børnenes alder. Jeg tror, vi skal være i 4 i hver gruppe. Og den her alder, det er der, hvor man er helt nede på jorden og laver erfaringer, som man så senere hen i livet kan bruge på forskellige vis. På fingrene. Det er vigtigt for børn, at de kan gennemskue processen fuldstændig og selv gennemføre den. Hvad ligger der egentlig bag, at jeg bare går ned i posen og tager et franskbrød i en plastikpose? Det skal blive til mel. Jeg skal bruge det til at bage brød. Det er vigtigt, at børnene oplever den proces. Nu om dagen her, der bruger vores hoveder så meget, så det ligefrem kan være en belastning. Jo. Vi kunne sagtens fortælle dem det hele i klassen. Vi bør ikke gå udenfor overhovedet. Men det er jo godt nok blive en flad oplevelse for de fleste. Det er lige så meget hænderne, man lærer med, som man lærer med hovedet i de små klasser. Det er godt. Jeg vil også gerne gøre. Prøv at stille op, som vi stod over i klassen. Vi har jo mange kunstneriske aktiviteter i løbet af skoleåret, og så har vi månedsfesterne til ligesom at vise hinanden, hvad det er, vi går og laver. Og vi har valgt 4 sange ud, som vi spiller. Ja, så går du derhen. Det er forholdsvis svært.
Men hvis man øver lidt hver dag, så kan det sådan set lære hvad som helst. Det bliver øvet rigtig meget lige fra 1. klasse. Det der med at skulle stå foran en stor forsamling og vise noget frem, det gør noget ved børnene, og det, man kan sige, til den sidste ende, når de går ud af 3. videregående, så skal de jo kunne stå alene på scenen og fremlægge deres årsopgave for en forsamling på flere hundrede mennesker. Det er hyggeligt at møde andre forældre og elever, end dem man sådan lige ser i det daglige, og så være sammen om nogle projekter, som er godt for skolen. Så kører det bare. Der er utrolig engagerede forældre, som laver rigtig, rigtig meget. Det er sådan noget af det, som i og for sig også andre friskoler undrer sig over, at der for eksempel kan være et sommerstævne, hvor der er så mange mennesker. Arbejdsfællesskab, det giver altså også noget på bundlinjen. Altså den der bundlinje, som handler om at være sammen om noget. Ja, det er fint nu. Er det fint nu? Ja. Jeg synes, der er et lag i det for børnenes skyld. At man er engageret i deres skole. Og at de mærker, at man vil deres skole. Det tror jeg giver en respekt. At man har en anden tilknytning til skolen, når man så ligesom selv har været med til at lave noget af det. Og måske eleverne passer lidt bedre på stedet, når de kan sige, at det er min far, der har lavet det derovre, eller min mor har malet det der. Det er så godt at gøre noget. Det giver bare så meget mening at lægge kræfterne. Altså, inden jeg skal hjemmefra, så har jeg sådan lidt... Men når jeg så først er herude, så er det bare... Vi har en bred skare af forældre. Er du færdig? Vi har ikke kun de velbjergede eller de velstillede. Vi har alle slags. Jeg synes, det er fedt, og det giver rigtig gode fællesskab. Og ja, jeg synes, det er rigtig sjovt. Det er spisetid. Og vi skal lige have en til at mere. Man bidrager med det, man kan, og med de kompetencer, man har. Og børnene, de lærer, at folk er forskellige, at vi kan noget forskelligt, og at alle kompetencer egentlig er i spil. Vi laver skuespil, som er en periode, vi har i 3. VG. Og den har alle 3. VG'er. Det starter med et førsteklasse skuespil, og man har gået 1 år i skole. Og det er et eventyr. Og det er virkelig... Vi spillede Snehvide, kan jeg huske. Jeg var en af de 7 små dværge. Og så spillede vi noget fra den nordiske mytologi i 4. eller 5. Og i 8. klasse har man så et skuespil, som skal være sådan rimelig... Det kan være Shakespeare, eller vi spillede Per Gynt af Ibsen. Nu her har det så været lidt anderledes, fordi vi selv har været så meget ind over det. Først så var der jo dåsen. Du siger den der. Ja. Det giver selvtillid op på scenen, når man selv har været med i skabelsesfasen, hvor man laver det. Derfor bliver det mere naturligt at spille det også. Når man bliver presset ud i den situation, hvor man skal spille en karakter, så udvikler man sig virkelig helt enormt. Skriv så her. Jamen, altså, det kan jo ikke Det kan du tro, vi kan. Det har givet mig enormt meget at tvinge mig selv derud. Taler vi nu et sprog, du kan forstå? Og hvis jeg selv skulle have valgt, så var det sikkert aldrig blevet, så det betyder meget, at vi går igennem de ting. En del af Steinerskolens koncept, det er, at vi også opdrager viljen. Altså at føre noget ud i livet. I stedet for bare at tænke over tingene eller føle det. Smedningen, det kalder på nærvær hos eleverne, at de er hurtige og opmærksomme og får handlet på det rette tidspunkt. Hvis de glemmer det et øjeblik eller kommer til at snakke med naboen, så brænder det simpelthen af. Den side, man skal skære med, man skal opad. For ellers så går det i stykker. Det er jo opdragende for dem, at man i samme øjeblik, som man ser, at det er nu, der skal handle, så er i stand til at gøre det. At vi har håndværk, betyder det jo ikke, at vi ikke har regning i matematik og biologi, ligesom man har alle andre steder. Men det, man har haft i hænderne, det husker man på en anden måde, end det, man kun har fået fortalt eller set. Så på den måde, så styrker man simpelthen evnen til at huske det, man så har lært. Så håndværksundervisning smitter af på alt andet fagligt. Der ligger en læring i det der for alle, det er helt sikkert. For de lærere, der vælger at være her, der er det jo mere en livsstil. Det er en måde at leve på, det er en måde at være på. Og du fornemmer, at det er nogen, der gør det, fordi de vil det.
Hvis man er lærer på en friskole, så har man valgt, at man vil godt gøre noget ud over det, der står på skemaet. For ellers kan en friskole ikke eksistere. Man skal undervise i alle mulige slags fag, og man kan bruge alle de interesser, man har. De har engagement, og det synes jeg må være så afsmittende på børnene. Og det er jo ikke særlig nemt at lære videre til børnene, og det er heller ikke særlig nemt at være kreativ i det, hvis ikke man selv har interessen i det. Så se bare haven, vi sidder ved her, ikke? Hvor det har krævet en masse engagement. Der er en flok lærere, som har et fælles grundlag. Selvom vi er vældig forskellige og sikkert heller ikke har fuldstændig samme livssyn, så har vi alligevel en pædagogik til fælles. Og man har aktivt taget stilling til, at jeg vil være lærer på en Steinerskole. Det betyder noget for, hvordan har man det så, når man er på sådan en skole. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg tror, det er noget med omgangsformen. Jeg tror, det er noget med tonen mellem børnene indbyrdes, men også mellem børn og lærere. Der er jo ingen, der slås. Der er jo ingen, der er voldsomt uvenner. Der er rigtig meget aktivitet, men der er en rigtig god stemning. Vi starter med en rød. Nu er den jo ikke lige. Vi vil gerne lave sådan nogle farver i den. I stedet for, at den bare bliver kedelig grå. Det skal da svært, det her. Ja, nemlig. Vi har ikke karakterer på skolen. Vi mener, at hvis man skal vurdere et barn, så må det være med noget andet end med et tal. Det er altid det, som kommer over de andre, det skal blive farvet. Men vi har jo masser af prøver og prøvelser, fordi vi skal stå mål med folkeskolen. Og det kan man jo gøre på rigtig mange måder. Det ligner, at det hele går i ring. Altså, man kan aldrig stoppe. Det bliver bare ved med at køre. Det har ikke rigtig nogen ende. Vi bestræber os på at gøre det sådan, at børnene og de unge mennesker er glade for at lære, og faktisk gerne vil lære for at lære. Det skal gerne være sådan, at man gør det faktisk ud af en indre lyst og vilje til, at jeg vil gerne lære noget. Jeg vil gerne være dygtig. Det er sådan flettet ind. Det synes jeg er ret sejt. Hvis ikke man passer på, så ødelægger man børns og unges vilje til at gennemføre det, som de sætter sig for. Vi presser ikke vores elever, men børn, som ikke oplever, at der forventes noget af dem, oplever jeg som nogle lidt stakkels børn. Man må godt anstrenge sig. Man må godt gøre sig umage. Man må godt sige, at jeg har faktisk gjort, hvad jeg kunne. Og det kan godt være, at man ikke kan gøre det hver dag, men hvis man sådan som hovedoverskrift kan sige, at jeg bestræber mig faktisk på at gøre et ordentligt stykke arbejde. Det værste, det er, det skal være så præcis hele tiden. Hvis man står med en klasse fuld af børn, så er grænsen ikke det samme sted. Og det ved børnene godt. Og hvis en er enormt dygtig til alt muligt, så er det også lærerens kunststykke at sige, at det barn skal også udfordres. Det skal være sådan, at det ikke bare er dem, der ligger i midten, eller dem, som har rigtig vanskeligt ved det, som skal anstrenge sig. Det skal alle. Den der lyst til at prøve, det kan godt være, det mislykkes. Det kan være, det mislykkes 10 gange. Men det er væsentligt, at man kan sige til sig selv, jeg har gjort det så godt, som jeg kunne, eller det, som var mig muligt nu, for så er du bestræbt dig. Og det er den bestræbelse, som skal gøre, at de får kraft til, at de senere hen kan komme til at gøre det, de faktisk vil. Det er fantastisk at være en del af musikken, på den måde, vi er herude. Her der har vi jo så mange muligheder for at lære at spille musik, og lære at forstå noget musik. I bygger ligesom noget op, som er sådan en større helhed, når I spiller sammen i et orkester, for eksempel. Der skal arbejdes med det følelsesmæssige. Og det følelsesmæssige ligger i, at man arbejder med det musiske. Det er jo det, som man ofte stopper med meget tidligt. Hvor man kan sige, at det er vigtigt, at man bliver ved, fordi det er en pleje af det følelsesmæssige. Skal vi tage, når man spiller musik sammen med andre, så satte man flere om at få noget sådan større i gang. Det er jo begrænset, hvad man kan gøre på en fløjte, men sammen kan vi få det til at gå op i en højere enhed. Det betyder vildt meget, når man spiller musik. Når det
det går godt, når vi spiller musik, så bliver man jo sådan tilfreds på sådan en dejlig måde. Musik er et særligt fag. Det hjælper en med at ligesom abstrahere fra en hård matematikteam eller en hård kemiteam. Så kommer du ud, og du spiller noget musik sammen med de mennesker omkring dig. Det er sådan lidt hårdt i starten, men så efter lidt tid, når man begynder at lyde bedre, så kommer glæden jo også lidt mere ved det. Det er en kvalitet som menneske, hvis man har et rigt følelsesliv, som bliver rigt nuanceret og som er veludviklet. Det understøtter det at arbejde kunstnerisk. Det at male er en pleje af det følelsesmæssige. At tegne. Alle de der ting. Deres egen selvkritik, den bliver jo også øvet ved det her. Et eller andet sted, så skal de jo have øvet deres vurderingssans. Altså, der er nogle sådan bestemte retningslinjer for, hvordan vi skal gøre det. Men vi må gerne gøre det på vores egen måde. De skal vurdere, bliver det her fint? Leger de der to farver fint sammen med hinanden? Og himlen skal have den lyseste blå nuance, så du skal hele tiden være på forkant med, hvad det er. Det er lige vigtigt at blive udviklet følelsesmæssigt, viljesmæssigt og tankemæssigt. Krigen har for mig været et rigtig udfordrende emne. Jeg har lavet en opgave med overskriften Hvorfor krig? Og undersøgt, hvad der driver mennesker ud i krig. Her også kan vi se, at Mao stadig har en stor betydning. Jeg har skrevet om det moderne Kina, om den økonomiske vækst i Kina. Og så har jeg været 3 uger i Beijing og i Shanghai alene. Det hele handler om, at vi selv sætter os opgaven og selv vælger emnet. Det er mig selv, som har sat mig den her opgave. Og der er aldrig nogensinde nogen lærer, som har sagt, I skal altså skrive mere end 30 sider eller sådan noget. Man har tillid til at kunne give en opgave uden at sige, hvad den skal indeholde. En kvinde, en mor, som skyder sit nyfødte barn. Vi går i krig og skyder i princippet vores fjerne slægtninge, så man kunne lige så godt skyde sit eget barn for at sætte dem meget på spidsen. Man bygger langsomt op. I 8. klasse har man en 2 måneders opgave, og så får man ligesom sådan langsomt større og større opgaver, som gør en klar til at lave den her årsopgave. Vi har givet dem en vilje og en lyst til at lære og til at dygtiggøre sig. Jeg har nået nogle andre mål, end dem jeg har sat mig selv, og sådan lært mig selv bedre at kende på den måde. Jeg har oplevet, at jeg sad i verdens hurtigste tog fra Beijing til Shanghai, hvor jeg nærmest blev helt sådan høj på min selvstændighed og tænkte, ved du hvad, det kører jo. Vi laver sådan en æresport. De ved, at hvis jeg vil, så kan jeg også. Det er en gave, som betyder utrolig meget for unge mennesker. Det skal have blomsterkrans på hovedet. Det er mit indtryk, at de har fantastisk fornemme sociale kompetencer, som bliver værdsat. Og som også bliver bemærket rundt omkring, hvor de kommer ind på arbejdspladser eller uddannelsesinstitutioner. Det kapitel, jeg lukker nu, har været det bedste nogensinde. De er blevet rummelige, og de er i stand til at se hinanden nuanceret. Altså, vi lærer sådan at sætte pris på hinandens forskelligheder, også selvom de nu er lidt sære eller sådan lidt vanskelige at omgås en gang imellem. Der er rigtig mange ting, som de bliver meget, meget bedre til, fordi de får lov til at arbejde på en anden måde. Altså, grunden til, at jeg synes, man skal vælge en Steiner-skole, det er fordi, at barnet får lov til at udvikle sig i det tempo, det har behov for. Lærerne er enormt gode til at sætte sig ind i, hvordan eleverne har det. Så på den måde synes jeg, vi er forkælet. Men det er en forkælelse, jeg godt kunne unde alle elever i hele verden. Man føler jo altid, at man er noget særligt selv, kan man sige. Der er jo kun en af mig. Den måde, at de griber tingene an på, er simpelthen så smukt og så nærværende. Det er værdifuldt for alle mennesker at få lov at opleve, at der er sammenhæng i deres liv. Hvis jeg skulle have et ekstra ønske i mit liv, så ville jeg gerne have godt herud. Det, der er vores opgave, det er jo at ruste dem til det nye, og der føler jeg mig helt rolig ved dem.
det skal de nok være parat til. Det her, det rækker længere ud i livet, end bare lige nu og her. Jeg lavede en lige streg og en krum streg. Med de her 2 streger, der kan man skrive alt i hele verden. Jeg synes, det er en stor gave at kunne give mit barn det at gå et sted som her.